Ja, det er godt, Oscar. Det er din. Yes, så, Anton. Ja. Det er dig, Anton. Og kom igen, Anton. Oscar er der. Hop igen, Anton. Godt kæmpet. Så er det din, Christian. Ah, det er flot. Ja, det er godt, Christian. Anton, løb. Er stadig, Anton. Lothar Matheus. Ja! Oscar er der første gang. Ind med den, ind foran. Så der er mål også, så er det godt. Ej, jeg gør det.